Vi skal synge en sang, og derefter så vil Poul fortælle en julehistorie. Og når det hele her er slut, så står vi om på Hudilund, hvor der er lidt æbleskiver. Det var hurtigt. Ja, dem har du stegt. Har du fået nu her? Ja, det er godt. Men vi har alle sammen fået sådan en sang her. Er der nogen, der er gode til at synge for? Det er også, vi har en mester i Svendborg, så skal vi jo selvfølgelig også have en lille historie her. Men jeg vil så lige sige til landsbylaget, at jeg synes, at de er begyndt at slappe lidt af. For det sidste år, der havde de pyntet så flot med sne over det hele. Så det så virkelig sådan juleagtigt ud. I år der er det jo grønt, men indtil for ganske nylig, så skinnede solen. Og det er solen, det handler om. Det er vintersolværv, at vi skal fejre nu her omkring den 20. december. Fordi at de fleste, de siger jo altså, det her vi fejrer nu, det er Jesus fødselsdag. Nu her den 24. december. Jesus har ikke en skid med julen at gøre. Han har fødselsdag på en helt anden dag end den 24. december. Men det har kirken altså sagt, at sådan skal det være, og sådan er det så blevet. Men det vi fejrer, det er vintersolen. Og det er jo fordi, at for et halvt år siden, der var det sommersol. Og nu er det med modsat foretegn. For det at nu er det jo blevet mørkere og mørkere og mørkere for hver dag, der går. Og så bliver folk jo, eller i hvert fald førhen, så bliver folk jo nervøse og bange. Hvad sker der? Det er solen, den går længere og længere ned. Og så begyndte man jo så at finde ud af, at man måtte hellere ofre til Gud eller guderne. Og vintersolværv, det har vi jo kendt i, altså ikke sådan helt personligt, men i hvert fald i 5.000-7.000 år har man fejret vintersolværv rundt omkring. Og man gør det lige fra Grønland af, og så helt over til Kina, altså på hele den nordlige halvkugle, der fejrer vi vintersolværv. Og de første sådan, i det område der holdt man nogle fester omkring den her tid for deres gud, der hed Dionysos. Og Dionysos, han var altså en frugtbarhedsgud, og han var også vinens gud. Og ham ofrede man sig så en masse til, og i særdeleshed kvinderne var meget glade ved Dionysos, fordi at frugtbarhed for kvinder, det var virkelig et plus dengang der. Så der ofrede man, og man drak en masse ting, og helst noget med noget alkohol i. Ham Dionysos der, den var det.